Filmer det? Ja. Action! Okay. Så ligger vi her igen. Sjovt nok. Ja. Det er fordi, vi gider over. Jamen, jeg tænker, undrer mig bare over det der med, at du går rundt og kalder folk en helle. Hvad er en helle? Det her er for eksempel en helle. Ja, det ved vi godt. Ja, hvis folk har set videoen. Ja. Så ved de Altså, kan de se din video, så ligger de der et andet sted. Den hedder hellefisken. Okay. Det gør den. Jeg troede, det var en... Jeg troede... Ja, det skulle jeg lige sige. Ja, men hvorfor jeg går og kalder folk for en helle? Det er en dyb ting, der kommer helt ned fra min søster, tror jeg. Jeg har en underlig søster. Den er arvet, eller hvad? Det kan den ikke rigtig være. Det er en arvet sygdom. Hun er ikke død endnu. Og det kan jeg ikke arve fra min søster, kan jeg? Jo, men hvis hun døde, så kan jeg arve hendes egen del. Men altså, hvorfor ligger jeg krummer grus? Du krammer heldigvis fiskebørn. Fiskebørn, ja. En helle er en meget, meget speciel person. Man skal virkelig fortjene have gjort noget specielt for at blive kaldt en helle. Okay, og hvad skal det for eksempel være? Det ved jeg ikke. Skal det være nogle dumme ting, eller nogle gode ting, eller hvad? Det ved jeg ikke. Du siger bare, ej, hvor er du en helle, eller hvad? Hvis folk nu siger noget sjovt, måske. Eller noget lidt dumt. Gynge. Hvor er det underligt. Det er nok fordi, du har ligget og gynget den, ikke? Nej. Jeg overgår ikke at rejse mig op herfra. Der er også noget, der hedder en Lars. Ja. Men det er fordi, der er nogen af os, der kan finde ham. Han er Amish. Lang skæg, og så er han bange for æren og skovstier. Jeg tror... Nej. Og vi leder efter ham. Ja. Altså ikke, ja. Sådan, det er Larsen, og det var det ikke alligevel. Min onkel hedder Lars. Du har fundet ham! Brix. Det er ikke Lars. Han hedder bare Lars. Han bliver snart 40. De skal holde en fødselsdag på Lars lørdag. hedder bare Lars, okay? Okay. Han har ikke nogen alder heller, tror jeg. Han er bare sej. Hvad skal vi lave? Au. Hvad, Hvorfor ser du sød? Lille guppi. Hvorfor er det, jeg altid bliver en guppi? Du er en lille guppi, Jeg vil ikke være en guppi. Se, jeg har ben. Jeg er ikke en fisk. Du har ikke. Det vil jeg så heller ikke umiddelbart tro, at Helle var. Helle er en fisk. På visse måder. Okay. Helle er ikke en person. Helle er mange personer. Man kan se din mave. Nu kan man ikke se din mave. Armbånd. Random. Min hår hænger ned foran øjnene. Hyggeligt. Gør lige det der. Ja. Det der. Du har sådan en guppi. No. Ved du, hvem der er en helle? Nej. Andreas. Han er en helle. Okay. Nu ved jeg så ikke, hvem Andreas er, men... Det var ærgerligt. Det kan være, at vi får en video med ham. Krav. Han bliver fuld nok på mandag. Den er væk. Så kan du godt være, at du kan få lavet sådan til en tid. Ja. Vi er godt nok stride. Vi kan kun se din armbånd. Det går ikke godt. Det er fordi, meget for sådan en armbånd. Der er peace på. Der kan dreje rundt. Ja. Men nu slutter vi herfra. Og I skal stadig skrive nogle forslag til, hvad for nogle videoer vi skal lave, og nogle kommentarer. Men vi gider ikke høre noget negativt. Fordi hvis du synes, videoen er dårlig, så tryk på pil tilbage og ignorer, at du nogensinde har set den. Ellers så bare tryk en tommel ned, og så lad være med at skrive noget teknik også. Ja, tryk en tommel ned. Ja. Hvis det er det. Ja. For vi synes egentlig, det er latterligt, at folk bruger tid på at se en video, de synes er kedelig, og så bruger rigtig lang tid på at tænke over en rigtig irriterende kommentar. Ja. Så... Og så sidder de og venter i dagvis på, at man gider svare på den og sådan noget. Det er totalt latterligt. Hej.
og hej. Farvel. Farvel. Farvel.